og velkommen til dette webinaret om bostadskjøp i Danmark til Bank Nordic. Det er nekv i Førjun som kjøper hus eller utbo i Danmark, og det er opphatt flere som spiller seg vid tanken. Men det kan tidligst fløtjes litt at bygge her i Førjun og så kjøpe bostad i Danmark. Hvordan er vi låne, futting og rente og skatte? Hvordan er vi loven og reglene annars? Det er nekve spurningar og er nekv å sette seg nå i. Men i kveld får vi da være sånne klokere om dette evne, så vi får høre trutja framløver. Først får vi da høre Christian Bäckmark, som er stjåre i privatrevisjon i Danmark. Han får i høvesheten å greie oss fra kjøpsprosessene til å kjøpe bostad i Danmark. Så er får vi da høre Jekvan Amonsson, som er stjåre i granskårevisjonen i januar. Han får leie oss inn av skattelige virskiftene i samband med bostadskjøp. Og at enda får vi da høre Leno Dam, som er kunderådgiver her i Bank Nordic. Hun får greie oss fra om lån og futting i samband med bostadskjøp i Danmark. Og vi får til første framløvene, så får jeg lukke med nå at tid er velkommen å sende oss spurninger. Det gjør at vi sender en sms på av 230473. Så tar vi spurningene at han nå framløvene. Nå får vi høre første framløvene. Gjør så vel, Christian. Jamen, tak for ordet, og god aften. Mit navn er Christian Bäckmark. Jeg er revisor og indehaver af privatrevision i Danmark, og jeg har fået lov til at snakke lidt omkring køb af bolig i Danmark her i aften. Boligkøb i Danmark. Det er noget, vi ved rigtig meget om ved privatrevision. Vi er et revisionsfirma, der fokuserer på private og på rådgivning omkring især fast ejendom og skat. Og nogle af de unge mennesker, I kan se her, det er mig og så 3 af de ejendomsmæglere, vi har på kontoret, som er erfarne i alt, hvad det man skal bruge af rådgivning, når man skal købe en ejendom i Danmark, og hvad der kan være knyttet til ejerskabet. Og de 3 nederste, det er de unge skattejurister, som kan fortælle omkring de skatteforhold, der kunne være relevante, hvis man køber en ejendom i Danmark. Hvis vi starter med at tage pulsen på ejendomsmarkedet i Danmark, så må vi sige, at priserne er på et højt niveau i øjeblikket. Vi kan se, at den blå kurve viser prisudviklingen for sommerhus de sidste 20 år, og den grønne kurve viser prisudviklingen for ejerlejligheder de sidste 20 år. Og prisen på ejerlejligheder har aldrig været højere. Den har været drevet af tilflytning til de større byer, og den har været drevet af lave renter og generelt højkonjunktur i en årrække. Sommerhusene derimod, den blå linje, de har oplevet knap så stor en prisstigning. De steg meget op til finanskrisen i 2008, hvor de så faldt og stagnerede noget i pris. Og sommerhusmarkedet er ikke rigtig kommet så rent prismæssigt endnu. I hvert fald ikke efter de oplysninger, vi har fra Danmarks Statistik. Der er dog sket det de seneste måneder, at sommerhusmarkedet nærmest bliver støvsuget i mange af de populære områder i Danmark. Og det gør også, at priserne er begyndt at stige en del på sommerhuse også. Det er selvfølgelig rart, at når man kigger på at købe enten en forældrekøbslejlighed eller et sommerhus i Danmark eller en anden bolig i Danmark, og man gør en god investering. Men til at starte med kan man kigge på, hvad er formålet med boligkøbet. Hvis det for eksempel er et forældrekøb, hvor ens børn skal bo i, så vil det ofte være tale om lejligheder i de større byer. Og her er det vigtigt at kigge på, om man køber i den nye boligmasse eller i den ældre boligmasse, altså boliger, der er opført før 1. januar 1992. I de nye boliger, der er man nemlig nødt til at tage markedslejen for sine børn. Og børnene skal jo betale lejen af midler, de selv har betalt skat af, og man skal så også selv beskattes af markedslejen, som er skattepligtig indkomst til Danmark. Og den markedsleje, den kan sagtens være både 14, 16 og 1800 kroner per kvadratmeter i byer som Aarhus og København. Til gengæld så er det rigtig godt, hvis man skal udleje til fremmede, for så kan man jo lovligt tage en høj husleje. Køber man derimod i den ældre boligmasse fra før 1992, så er det muligt at opkræve en langt lavere leje, ofte ned mod det halve, lovligt fra sine børn. Og det betyder jo, at børnene skal betale en lavere husleje af beskattede midler, men det betyder også, at man selv får en lavere skattepligtig indkomst. Så for familien overordnet set, så kan det være en god idé at kigge i den ældre boligmasse, hvis man
kigger isoleret på forældrekøb, men der kan selvfølgelig være mange fordele ved at købe i den nye boligmasse, herunder at man kender udgifterne, og at man kan leje den ud til en høj pris til tredjemand på et andet tidspunkt. Kigger man på sommerhusmarkedet, jamen så har man ikke samme begrænsninger i, hvad man kan tage i leje, og i det hele taget så er det også ofte et spørgsmål om præferencer og ønsker, hvor man køber henne af. Hvis man køber en helårsbolig, f.eks. et forældrekøb, så er det rigtig vigtigt, at man indgår en lejekontrakt med dem, der skal bo der, f.eks. ens børn. Dels skal de bruge lejekontrakten, hvis de skal søge boligstøtte, hvis det er aktuelt. Men hvad der er endnu vigtigere, det er, at hvis ens børn, der bor i ens forældrekøbslejlighed, får sig en samlever eller en kæreste eller andre, der deler lejligheden med dem, så kan det være en god idé at kunne få dem ud igen. Og det kan man, hvis ens børn har en lejekontrakt, som man har indgået, og så laver en fremlejekontrakt til dem, de bor sammen med. Så kan man som regel få samlever eller kæreste ud med en måneds varsel, hvis de nu ikke skal være samlever eller kærester længere. Alternativet kan være, at man kommer til at hænge på en uønsket lejer eller uønsket sambo med sit barn, og det er jo ikke altid ønskeligt. Har man et sommerhus, man ønsker at leje ud, så anbefaler vi som udgangspunkt, at man gør det gennem bureauerne. Bureauerne er professionaliseret, og de har helt styr på lejeforhold, lejekontrakter osv. Det kan man forholdsvis trygt gøre. Vælger man selv at udleje sit sommerhus, så skal der selvfølgelig også en korttidslejekontrakt til i det tilfælde. Når man ejer et stykke fast ejendom i Danmark, så er det selvfølgelig først vigtigt at se, jamen, hvor stor og dyr en ejendom vil man købe. Hvad vil man købe for? Hvad kan man købe for? Der er nogle regler for, hvor meget man kan låne. Der er måske også nogle ønsker til, hvor mange penge man vil sætte i sådan et projekt. Det kan være en rigtig god idé at lægge et budget, hvor man dels kigger på, hvad får man af husleje, men også hvad er der af udgifter til for eksempel ejendomsskatter, ejerforening, er der vedligeholdelsesudgifter i sigte. Det er blandt andet noget af det, som en køberådgiver kigger på, når man allierer sig med en køberådgiver i forbindelse med et køb. Og så er det rigtig godt at kigge på likviditetseffekten. Hvad kommer det her til at koste i løbet af de næste 5-10 år? For sådan et stykke fast ejendom, det kan godt være, at man ikke har planer om at eje det så længe. Det kan også være, at man har planer om at eje det længe, men man bør altid have et langt sigte på, så man i hvert fald kan sidde med ejendommen med en fornuftig likviditet i hvert fald 5-10 år. Og her kommer skatten ind og spiller en rolle. Fordi hvis man har en forældrekøbslejlighed eller en anden helårsbolig, som man udlejer i Danmark, jamen så i skattevæsenets øjne, så driver man erhvervsmæssig virksomhed. Så skal man lave regnskab. Det kræver som regel revisorbistand, og man skal så beskattes af ens nettoindtægt. Lejer man derimod et sommerhus ud, så er det privat kapitalindkomst. Det bliver forholdsvis lavt beskattet. De første 42.700 betaler man slet ikke skat af, hvis man udlejer igennem et sommerhusudlejningsbureau, og derefter beskattes man af 60% af resten af lejen. Og det er med en kapitalindkomstskat på ca. 38% for de fleste vedkommende. Det er også vigtigt at kigge på, hvor ligger den her ejendom henne. For en ting er, at man kan få en fornuftig likviditet, hvis man lejer ud, men det er også vigtigt, at man kan sælge den igen, og gerne med en gevinst, eller i hvert fald undgå et tab. Og her er beliggenhed utrolig vigtigt. Både at man vælger et område, hvor der er efterspørgsel på boligerne, måske også fremadrettet, men også at man ser på, at lejligheden eller sommerhuset ligger godt i kvarteret, at det måske ikke ligger lige op ad en trafikeret vej, eller en jernbane eller andet. Så enten så bør man kende det kvarter, man køber i, eller også så bør man tage ud og kigge grundigt på det, både på boligen, men også på kvarteret. Beliggenhed er en særdeles afgørende faktor på boligmarkedet. Hvis man nu har fundet sig en bolig, man godt kunne tænke sig at købe, så skal man være opmærksom på, at lige nu i Danmark er det i høj grad det, vi kalder sælgersmarked. Der er et historisk lavt udbud af boliger, og de gode beliggenheder og gode boliger bliver revet væk. I mange sommerhuskommuner, der er stort set udsolgt af sommerhus i øjeblikket, og for forældrekøbslejligheds vedkommende, så er der også mange steder langt imellem de gode bud, og de bliver solgt meget hurtigt. Ofte har en sælger af en god bolig flere interesserede købere, så når vilkårene er sådan, så er det en god idé, at man inden man starter sin købsproces, har sikret sig med banken, at man altså kan finansiere det her, medmindre man altså står og har pengene på kontoen selvfølgelig, så kan man jo bare købe den. Man skal være klar til at slå til hurtigt, og det er en god idé at passe på med besværlige krav i selve købsprocessen. Det kan godt være, at man har nogle krav og nogle ting, man måske vil snakke om omkring ejendommens stand, eller der skal nyt
tag på eller andet. Men det kan man tage i forbindelse med, at man har en køberrådgiver på. Så har køber og sælger skrevet under, og så har I princippet købt ejendommen under forbehold for jeres rådgivers godkendelse, og så kan jeres rådgiver jo altid stille nogle mere eller mindre besværlige krav eller forbehold, som I så kan vælge at acceptere, om sælger går ind på eller ikke. Og i Danmark, der handles næsten alle ejendomme efter en standardkontrakt fra Dansk Ejendomsmæglerforening, hvor man i punkt 11 bare skal sikre sig, at der tages forbehold for købers rådgivers godkendelse af handlen i sin helhed. Køberrådgiver sikrer jeres interesser. Sælgers ejendomsmægler derimod har én opgave, og det er at få solgt den pågældende ejendom nu. Når vi kigger på selve købsprocessen, så er der her en lang liste over alt det, man skal være opmærksom på, og det skal jeg nok spare jer for at læse op i detaljer. Men det vigtige at bide fast i, det er, at man kan roligt skrive under med forbehold for rådgivers godkendelse. Så kan vi som udgangspunkt få jer ud af handlen uden omkostninger, hvis I fortryder inden for forholdsvis kort tid. Man skal selvfølgelig sørge for at få allieret sig med en køberrådgiver. Det kan man godt gøre, når man har skrevet under, men så skal man også få gjort det med det samme, for der er ofte få dages frist til, at køberrådgiveren kan komme med sine indsigelser til handlen. Sideløbende med, at køberrådgiveren drøfter med jer, om vi skal komme med nogle forbehold for handlen og gennemgår ejendomsdokumenter for at se, om handlen ellers er fornuftig, så vil jeres bank også kigge på købet og se, om de kan acceptere finansieringen. Og når så både køberrådgiver og bank er glade, jamen så kan handlen gøres endelig, forudsat I ikke har fortrudt altså. Så får køberrådgiver jer som regel ud af handlene alligevel. Så overtager man ejendommen på den aftalte dato, typisk kl. 12. Inden man overtager, skal man have signeret et digitalt skøde, og det kræver, at man har et dansk CPR-nummer eller en tinglysningsfuldmagt til ens køberrådgiver, for at man kan erhverve sådan en ejendom. Man skal være opmærksom på, at man skal have tegnet forsikring på en ejendom, hvis det er et sommerhus. Så skal man tegne ejerskiftsforsikring, inden man får rådighed over ejendommen, og ejendomsforsikring, inden man overtager formelt. Ellers så kan man ikke overtage ejendommen. Vælger man ejerskiftsforsikring, så kan man godt tegne ejerskiftsforsikring, men har man fået rådighed over ejendommen, før man har tegnet forsikringen, så gælder den ikke. Hvis der er det mindste tvivl, så tal endelig med rådgiver om det. Når man har overtaget, så skal tinglyses skødet endeligt, og der bliver lavet en refusionsopgørelse, hvis nu for eksempel at sælger har betalt noget ejendomsskat forud eller andet. Det er forholdsvis sikkert at handle ejendom i Danmark, men man skal være opmærksom på, at man stoler altså ikke på hinanden. Aftaler skal ligge på skrift, og deponering og garantistillelser skal ske igennem pengeinstituttet. Så sker der det, at når man køber fast ejendom i Danmark, så bliver man jo i hvert fald som minimum begrænset skattepligtig. Det betyder, at man dels skal betale ejendomsskatter til Danmark, og hvis man har nogle indtægter på ejendommen, for eksempel en lejeindtægt, jamen så skal man også betale skat af den her leje efter de regler, der er for den pågældende type ejendom. Men man skal passe på, for når man har en bolig i Danmark, men så ikke lejer ud, lad os sige, at man har et sommerhus eller en ejerlejlighed, der står, og man har den til rådighed, så skal man passe på, at man ikke pludselig bliver fuldt skattepligtig til Danmark. Fuld skattepligtig betyder, at man skal betale skat til Danmark af alle sine indtægter, også dem på Færøerne og andre steder, dog minus den skat, man betaler uden for Danmark, som regel i hvert fald. Det betyder, at har man en bolig til rådighed i Danmark, herunder en egnet fritidsbolig, så skal man ikke opholde sig mere end 3 måneder sammenhængende her, og også under 180 dage på 12 måneder. Overskrider man de 2 grænser, så bliver man pludselig fuldt skattepligtig til Danmark, og den skattepligt kan man kun komme ud af igen ved at sælge ejendommen og helt opgive at have bolig til rådighed i Danmark. Det her, det er, hvis man vel at mærke opholder sig i Danmark i sin fritid. Hvis man har bolig til rådighed i Danmark og udfører arbejde af nogen art, så er man fuldt skattepligtig med det samme. Der er nogle undtagelser, hvis man for eksempel tager sporadisk eller tilfældigt, tager telefonen eller besvarer på mails, eller deltager i nogle få møder i Danmark, det må man godt. Men man må ikke for eksempel sige, nu tager jeg til Danmark og arbejder i juli måned, hvor det er dejligt vejr, og så kan folk jo kontakt mig. Så risikerer man at blive fuldt skattepligtig med det samme, lige så længe man ejer ejendommen og har den til rådighed i Danmark. Så det bør man undgå. Og man bør endelig kontakte en skatterådgiver for en afklaring, hvis man er i tvivl om, man indtræder i fuld dansk skattepligt.
Det var, hvad jeg havde at sige ganske kort om køb af bolig i Danmark. Det er forholdsvis sikkert, men det kræver, at man har en rådgiver med på råd. I er meget velkommen til at kontakte os ved Privatrevision for spørgsmål. Man kan gå ind på vores hjemmeside, privatrevision.dk. Der kan man læse en hel masse om skat og fast ejendom. Der er masser af kontaktformularer, og man kan selvfølgelig også henvende sig til os direkte. Stora tack för hälsa framlöna. Vi får så igjen höra Jekvan Amonsson, stjåra i granskåravisjonen i januar. Han fra greia kom fra om skattlige og virskiftene i samband med bostadskjøp i Danmark. Gjør så vel, Jekvan. God kveld. Jeg skal se sent det skattlige virskiftene før hvis man har kjøpt seg en fast og en bostadskjøp i Danmark. Det er også man kan ta seg om til sethus, til uiboer, til sommerhus, eller til som denne kallar foreldrekjøp. Til kjøp til bøtt som får utenlands å lese. Hvis bostadskjøpen ikke vil leie ut, så får det onker skattlige avlæringer for jo. Til å si rentestol som vil være til førjen. Han vil best være til egna bostad i førjen. Det får man ikke rett til hvis man har en bostadskjøpen utenlands. Og rentefradraget for privatlån det fast ikke langer. Så det får onker skattlige avlæringer. Men man skal oppløse at det åkneroppkjørende, at man kjøpte en åkn. Alle brøydinger, eller tøyende brøydinger i åkner og skuldervirkjøpen, det skulle oppløses av åkneroppkjørende. Om åknen er kjøpet tøy for eier, å selge en vinninge, eller spekulasjonshensikt, så sølvvinningen skattskyldig for. Og at eieren ikke vil bo i åkene, det bender av spekulasjon. Totalen om foreldrekjøp, tar det mulig at badene kjøper åkene via rente fra en lån fra foreldrene, og søste fratter i Danmark, da kom til den åkenen selges til bøtene for det allmänna medlingar videre minus 15%. Det er det lagste prisen. Men om bostadskjøpen vil leie ut, så skal avløpet av utleievirksomheten gjøres opp og skattes til førjen. Men den første skatteren, han vil lakka ved skatten som gått med Danmark, tog ikke mer enn vi tog opphatt og gjalda skal i førjen av utleievirksomheten i Danmark. Så det hvordan skal man så gjøre til opp i førjen. Man tvær hatter å gjøre det på. Man kan bruke nettohotten, eller en rockskap i leieinntøkken, og vi fradratt for den kostnaden. Eller bruttohotten. Her man har en standardfradratt, og det som så blir overskattet av 25%. Og den standardfradratten, han var i fjør, 100 000 kroner. Han var 100 000 kroner etter i år, men i 22 var han bare 30 000. Da man gjør rockskapen opp nettohotten, så vil den skatteskilt inntøkene gjøres opp, og man teker inntøkene og driver alle raksakostnaden fra. Og raksakostnader til så som ljøs, hite, tritsing, vedløykehald, felleskostnader til ofte en galdende her som det er uiboer blokker, og så renter man teker lån til så åkne. Men man skal ansett etter at kostnader og gjøre bostader åkne bedre. Det kan ikke dres fra som vedløykehaldskostnader, for det er en uiløve. Om man til dømes kjøper en sethus, og det er ikke kanskje, eller vinduene til vanlig, om man har kjøpt ut på en av veien, så er det ikke vedløykehald. Det er bedre om åkne. Det skattskilde utslettet av utlendingsvirksomheten, det skal gjøres opp av kjøleoppgaven. Førjen ser man vi at den hinninntøk man hever A-inntøk, og hvis man hever RB-inntøk, så er det til time. Og så om den første skatteren av nettoutsluttning av utlendingsvirksomheten i Danmark er høyere enn i Danmark, så skal månene skattes til førjen. Er det hin veien at den første skatteren av nettoutsluttning av fra utlendingsvirksomheten er lagre enn skatteren i Danmark, så blir det ikke gått til førjen. Vel man bruttohotten, så er femman standardfradratt som fjør var 100 000 kroner, hakka er fra 9 til 20 fra 50 til 100.
Og tannhotten han bare galdan hvis man leier ut til fastbyggvant. Man kan ikke leie ut til stått tøyerskei som til sommerferien, eller Airbnb og tøylukt. Det skal være til fastbyggvant. Og da er sånn ikke noen kostnader som kunne drives fra. Skattskyldig utslutet for utlendinger virksomheten etter hesten og hatten, det har vi gjort opp. Ikke givet opp av de vanlige kjølloppgavene, men skal gjøres opp særstakt. Og her er så en særlig teier av borgergluggen til det. Og det utslutet som tar kommer, tar vi skattet vi 25%. Skatten som går ned i Danmark, av disse inntøkene, leieinnntøkene, han kan drives fra i første skatten og ta omgang til mer enn den første skatten. Vel med hessa løsene, så skal man brukes det minste i 3 år. Takk for det. Stora takk for de hessa framløvene, Jekvann. Vi får nå til det seneste framløvene i kveld, og til Lena Dam, kontaratgiver her i Bank Nordic. Hun får greie oss nærmere fra låne og futching i samband med bostadskjøp i Danmark. Gjør så vel, Lena. Ja, takk for det, Kara. Jeg skal greie sinte fra hva futching av møddager i samband med kjøp og Danmark. Vi kunne bjøre realkredittlån ved faste renter, realkredittlån ved skiftende renter, og så er vanlig bankalån som vi kjenner. 4 måneder vansker vi å ha faste renter. 4 måneder, det er sikkerhet i land og gjerskøynen. Du kan ta en faste renter og holdt opp til 30 år. Vi realkredittlån. Til mulighet for å legge om. Du kan alltid oppskreve lånet 3 måneder til kurs 100. Og så kan du ha avtrattarskoa opp i 20 år. Men hese avtrattarskoene tar skulle være avtaler vi byrja. Vansanne vi har veldig et realkredittlån ved faste renter at her er minne smittlighet og vi må levere bankalandet. Og så kan lånskjaldet være høyere enn om du velger lån ved skiftende renter. 4 måneder vanser vi har skiftende renter. Her 4 måneder at du får et lagre lånskjald og renter, og i mån til lån ved faste renter og bankalån. Du kan ha flere velmuligheter her. Du kan ha faste renter holdt under en halv år og opp til 5 år. Og etter her så er mulighet for å ha avtrattarskoa opp i 20 år. Vansen han er så til at her er etter mindre smittlighet enn ved bankalånet. Til nødt renta skal avsettes i samband med rent og tilleggsene som kan være halva kvart år eller 8 til 5 år. Og så er det rettelig kostnader mye om du atler gjelder til lån ut og just det. Så er det bankalånet, som vi kjenner. Det er 4 måneder. Her er større smittlighet, og her er alltid mulighet for å ta enkelter avtrattarskoer. Hese avtrattarskoene skulle avtales i bankarådgiveren så hver som tar fettla. Her er også mulighet for å legge om og å gjelde ikke inn. Vansen han er så tanne rentene skiftende, og vi vil jo ødela at det var rettelig lågt rentestøye, og tenker så vi for at landet for å hakke i tog. Det er ikke mulig å ta bankalån ved faste renter. Og velger å ta bankalån ved faste renter, så må det være ved pant ved faste åkne forrige. Det er ikke mulig å ta bankalån ved faste åkne Danmark. Om vi til dømes tenker hva det koster å ta realkredittlån til kjøpe åkne Danmark, om vi velger 1 million, så om du velger et F8-lån, så er renta og avtrattar 4.134 kroner om måneden. Og om du har valgt bare gjelda renta, så er det 1.315 kroner. Om du har hatt med å velge et lån ved faste renta i 5 år, og et F5, så er gjeldet for renta og avtrattar 3.930. Og om du bare velger å betale rentene, så er det 1.141 kroner. Og så hinner vi hvis vi vil ta første rentene, hvis vi vil til dømme takke 8%, så er rent og avtrattar 4.422 kroner, medan bestretten er 2.034 kroner. Her lukkes som verst å legge til merkes at det ikke tar større måneden og til dømes om du velger et F8-land. Her er det 4.034, og ta faste renten er 4.222. Her er disse små 300 kroner, som kunne ha en rettelig nekva sida om du atlet deg på urlån.
Så som sagt, F8-landet här måste boja till räntetilläggen ända från året, men inte möjligt att släppa bort ur till vi för sig första rätten 3,1. Om du att där köpa och i Danmark så vill jag anbefala att sätta ett samband vid tvin kundarajava på den vägen. Och han kan så rådgöra där om fudging, kvar fudging höska bäst till tvin, vad åramal vi skulle välja. Och vi jobbar så vi att avgröja allt köpa, allt från deponering till tinglösningarna. Köper du en och i Danmark till bötterna till dömes, eller att alla lögn ut, så sätter vi samband vid privatrevision och tar kan jobba där vi är köpsavtalen och de skattliga vidskiftena. Och äntligen sätter vi oss i samband vid granskande förrjön och i samband vid utlögning i Danmark. Och det bästa råd jag kan göra som det är att minnas släppa CPR-nummer klart ta det början. Då ger allt så jävla glattare. Stora tack för det framlånar till bäge. Vi får nu att jökengänga några spurningar. Tid har en möjlighet att sända och några spurningar. Det gör att vi sända en sms på 32043. Och Christian han bostadsstader, han stader i Danmark, men till kunde eisen sända spurningar in som har vi hans har öken. Så sannar vi allt samman och lägger så spurningar och svär och hemma så i 18. Nu till dig mig som du här. Lena, jag säger börja vi här. Nu nämnde du imiskar futchingar möjligheter, imisk slö av lånen. Vad vill du vimmela för jung? Vad hvis jag säger vi till nu vill jag köpa en bostad i Danmark. Vad slä lån vill du vimmela med? Det är helt individuellt för att vi vill anbefalla. Det är som jag själv andra på hur jag fortsätter folk är ju som köpa. Och hos lunch det till dem alla blir halda åkna. Så det är alltid tid upp för en onsdagen för fudging höska bäst. Så man får inte snicka till det som stövna som en själv är i. Ja. Ja. Du har sjånt in ja när skattlig virskift jag kan umynda mig för något så negv så kan den skattliga parten kanske tidjast. Jag inte flakter eller inte fjärde för något så negv. Hvis du nu tar det helt iverskipa, hvis jeg kjøper en bostad i Førjøen, jeg kjøper en bostad i Danmark, hva vil du lukke som sier høvsmåneren i måned til skattlige, til jeg kjøper en i Danmark i måned til Førjøen, altså, mener bygger vi i Førjøen? Ja, hvis du bor i Førjøen, så har du fått skattskyldig i Førjøen. Da du kjøper en bostad i Danmark, så er det avmarska skattskyldig i Danmark. Det er at du er skattskyldig i 2 London, av hes inntøv som kommer fra bostaden. Men her er det så at man skal ikke alltid dobbelt skatt. Vi har en avtal med Danmark, det er et Norrland og underland eisene. Her vi får en avslåtter i det første skatten, sværen til den danske skatten. Men omgant mener da vil det falle av den første skatten. Det er så at tilsvarende vil trekt. Trekk fra i den første skatten, ja. Ja, nemlig. Men man kommer, generelt kan man si, man kommer alltid til alt skatten, og til landen her skatten hakster. Och då du säger skatter så är det bäge alltså de intöket man får och eisen som du nämnde det här vi hvis man köper en bostad vi vinner inte för eja. Ja. Ja. Du varst eisen in i eisen här vi du nämnde föräldraköp. Christian var nog in i föräldraköp. Så varst du in i eisen här rättefria lån som näck föräldrar lyckas med här var till avtalen vi visar på. Hur så gånger det här för? Ja, alltså man kan ge en avtale, att man säljer så utboende eller sätter oss till badne. Så ger man en avtal, lån i avtal, på samma måte som hvis vi får det för lån i lån. Här är det bara en lagre, hon kan vara 0 med badne och föräldrar. Ta det till föräldraköp i Danmark. Och det vill säga att så kan badne jalta bara avdratt. Och här är det så att man kan i förrän kan vi geva badne så när vi vilja. Så inte skatter eller gåvoskatter, men det annars är det att en marsk och ha marsk, det ligger omstånd mellan 35 000 man kan geva en baden i årlig skattefritt. Så kan man lia lån i ettertøy, och så geva baden till upphatna som så att bruka till avdrag. Man ska bara anse efter, man inte gör det i samma samband, så gör det en gåva i det, och så flyter baden i morgen, pengarna att som avdrag. Baden kan få det leipan genom året, och gå med pengarna och så 1. december då också jag tar fällt att allting. Så man ska sen det taktiska Ja, bara lägga det till rätt. Ja, akkurat. Tog jag tar här här gåvoskatten.
Ja, nämligen. Ja. Lena, så ofta hör man att när man ska ta sätthusallån så ska man ha sin egenförsörjning. Man hör ofta man väljer till ganska 6% i egenförsörjning när man ska ta ett sätthusallån. Hur är det att jag så ska köpa en hus i Danmark? Är det samma galtande då? Nej, då ska lägga väl mer av egenförsörjning till. Jag kan inte säga akkurat att egenförsörjning ska vara, men här är det efter om andra på hver åkne ligger, ja, og hver skuld du hever i fargen og det. Så etter det her tar må vi ta det opp, men det er vel mer enn 20%. Ja. Men alligevel man hikker etter støvende til du ensteker? Ja, for støvende, ja. Jeg sier i begynnelsen, kanskje jeg tok munnen og fotland, at det er populært å kjøpe bostad i Danmark. Er det det? Ja, det er veksende etterspørninger å få lån til å kjøpe bostad i Danmark. Och är det något särskilt? Alltså, det är särskilt föräldrakejp och så sommarhus. Ja. Det är särskilt det som vi bygger. Det är så att efter populariteten om det i mån till för någon år sedan så är han växande. Ja, jag kan nog ganska väl sälja sommarhus folk har vuxit efter, men råknar vi ta sommarhus men då tar vi det efter föräldrakejp. Då tar närskasta till skolan börjar efter. Ja. Akkurat. Jag kan visst nu jag köper mer en bostad i Danmark, vi vinner inte för eja. Och är så säljer han åter om, låt oss säga, 5 år. Och jag får ganska, jag vet inte, jag kan sälja det för 1 miljon högre än jag köpte än den bostaden för det. Hur ser så ut vi skatten i mån till 10 miljoner? Ja, det är inte att han miljoner så att han har skattskilt då. Jag tror inte bo i snär, säger utboende. Det är så du, det är inte så där präglat att du inte köpte av vinner för dig. Men det är så lagt att säga att du är intöket här och är du säljer. Och i förrjun. Akkurat det danska viset, det kom Christian och Agent ut från så där. Nämligen. Men visst så har vi bo i ett långt tøyarskei. Ja, hvis du bor her mer, man sier 2 år, så bare, men du kan godt være alluga komma skatte av det. Det er bare spørsmål hvor du pro-skiltene, eller pro-byrene. Da du har bo her styrt enn 2 år, så er det 2 som har pro-byrene og sier at jeg har ikke kjøpt av spekulasjon for jeg. Jeg bor langer, så er det skattevalg som har tatt pro-byrene. Ja, akkurat. Det kan ganska tidigt så synder inveckla för helt vet köpa bostad i Danmark. Helt det är det några avvist som folk lyckas som äger hava in mente ett la lyckas som att sätta sin i sälja kanske arvet när man ja det tar det oj. Det är inte som vi så enkelt som vi först kan husa köpa. Så det är när man ska när man förnyar ett lekvikskifte och hickar hus och vikskifte och så helt man kan ordna handeln och komma dit. Så sen går det svårt. Så tog man ska vara goda tog. Vad är det sälja som täcker nekva tog? Ja, det är trätnar som är i utökan. Hon är inte alltid så sjuk. Det kan gott inte lägga fram ett tog en i utökan. Och så ett annat som är värst att det är att allt är så otroligt nämmar vi en CPR-nummer. Så det är något som man helst ska huxa om man får sig armar för att hållt vet det. Jag husker sett att det kom bavont han samma spåringen. Visst du onkel hitchar nu som sitter här hemma och huxar. Jag kunde huxa mer köpt en utbo ett line sommarhus i Köpenhamn. Kan vi det säga är det mest områdande eller det första steget som vi kommande skall jag vet sätta sig nu i eller göra. Ekvan? Ja, kan ju för att du huxar Köpenhamn som skatt. Det är nog så fastlast kvarter. Det är också inte man säger vad man ska hitta, men så att de köper en och lägger mycket kvar ner så ska man hitta konstant i ögonen och i modelprisen och prisen av ögonen och det skillar gott att köpa akkurat det tog ögonen och en sån och det är standard som ända nog ner som du alltid köpa. Det är ju det samma man inte som man köper i förrjun också Berghavn och Laxå och Värastan. Jag hade inte en annan särskilt man stiger att. Är det? Ja, jag huxar om då kan så några åtgärder här sälja vi sommarhus så huxar de att köpa till sommarhus så ska du huxa om att det kan vara nog så attraktivt att köpa i en alltså i en parcellhus
till sommarhuset. Så husen är rätt boilig nekva sen sälja. Ja, nu nämnde du Köpenhamn och kanske i Jylland att du kan finna nekva boiliga rockner. Ja. Och ta det värsta hitcha efter det som inte ligger tid och köpsavtalen. Till hemma så inne tror att en hus med sig lunch till söle ber ofta på om att det riktigt att bära att veta för så att sälja det efter. Så tar man har ju hur att man hickar. Och så vill jag annars bara göra att jag går och att börja alla fisk för att ta sig i banken. Tror att det är nog så harmligt att du först ut och hickar sådana och något gott som huxar där och som du så kör rätt till. Så det är gott att få avstämma vi kunde att göra en chatter åren om kvart har vi råd till att köpa fyrner. Nämligen. Som har färdan förtälja parten upp på plats. Ja, ja. Visst. Ja. Hatta var tar spurningarna vi nåtte för kväll. Jag får tacka till för framlöna och även för att du tänkte svära några spurningar. Och jag får även tacka till för att tid var vi i kväll. Och vi lägger spurningar av akara hemmasöje som tid så kunde föra in och hitta efter ett följande. Och till kan föra in av banknordic.fo framskag webinar. Och här så det så in tillfälle om webinar, bäj webinar som vi har hilde och webinar som vi får halta kommande tøyna. Vi har eisne en podcast som kallas Län mer att øyra, og han kunde eisne suttja okkar heimasøye, og de kunne skriva banknordic.fo framskag podcast. De kunne eisne lorsta efter noen av Apple Podcast og av Spotify. Hetta tar vi nåte for i kvalt. Takk for jokken.